goddag, Mads Hartvig Jensen fra Jensen Grill. Jeg skal lave en dressing her med skyr, lidt skvallerkål, lidt ramsløg, lidt citron og salt og peber. Lidt skvallerkål. Det er jo sådan, doseres efter, hvor stor en portion man skal lave. Lidt ramsløg. Ramsløg skal man passe på med, det kan godt være meget løgagtigt. Så skal vi have lidt citron i. Så skal der lidt salt i. Så har vi lidt peber. Man vender det ned i, det skal ikke mixes sammen. Så velbekomme.